Hvert år er der en del virksomheder, der går konkurs. Nogle kan simpelthen ikke klare sig i konkurrencen, men andre kunne være reddet, hvis de havde fået den rigtige hjælp. Det viser erfaringer fra at holde danske frivillige eksperter, der gennem warning hjælper virksomheder i problemer. En ordning, der fungerer så godt, er kopieret andre steder i Europa. Kunsthåndværkeren Heidi Silmer var tæt på konkurs med sit firma, indtil hun fik hjælp. Hun er ekspert over gamle teknikker. Men ham her er hendes hjælp til økonomi og godt købmandskab. Når vi så tænker i retning af, hvordan kan vi få Heidi Silmer længere ud? Det er jo noget, som gør, at jeg kan drive min forretning videre. Og det er jeg bare dybt taknemmelig for. Heidi Silmers nødhjælp hedder Johnny Reinmann og er erhvervsmand med mange års erfaring i IT. Du har ikke en stab af mennesker, du bare kan sætte i sving. Han er en del af netværket Early Warning, hjælper i jakkesæt, og han giver sine økonomiske råd til Heidi Silmer. De mennesker, som det handler om, er jo, som jeg mener, det er vigtigt for en chance for at lykkes. Nogle gange så er det ikke så meget, der skal en forretning fra at gå dårligt til at gå bedre. Heidi Silmer startede sin virksomhed i 2012. De er jo flere 100 år gamle. Men 3 år efter var der også fantastisk omtale og ordre, alligevel et stort hul i kassen. Jeg startede med at kalde mig selv for Nonia og Silmer. Pengene blev brugt forkert. Eksempel på kostbart logo, hjemmeside og forgyldte visitkort. Hvis du skal hus, så skal du starte med et fundament. Du kan jo ikke bygge 4. sal med det samme. Det her, det tror jeg repræsenterer 4. sal. Og den erfaring skal altså komme andre i også ude i Europa, repræsenteret i Italien. Hos Dansk Erhverv ser man et stort potentiale i, at mindre virksomheder får hjælp til at undgå fodfejl. Det er vigtigt, at vi vælger de nye virksomheder og udvikler dem, der har potentiale til at vokse, så de kan være dem, der i fremtiden sikrer, at vi har vækst og beskæftigelse i Danmark og i hele Europa. Det her, det er jo min hånd. Og hun kan indfri ambitionen om, at gammelt håndværk kan komme til live. Det er jo bare et kæmpe plus, som bare gør, at man tænker, det er jo en drøm, der går i opfyldelse her. Og de lande, der først skal prøve at opbygge en af frivillige erhvervsfolk, som det vi lige har set, er Grækenland, Polen, Spanien og Irland. Novo Nordisk, den store danske medicin